lyst til at vise os leguanerne? Ja da. Den er farlig. Men det er grove æder, som vi siger, de spiser alt sammen. Når det er gået et sekund, så er maden væk. Jeg har stadig det blå mærke efter den. Det her er mini-regnskoven i Hald E. Det er en del af Trepas, som ligger inde i Viborg, som er et beskyttet værksted. Jamen, jeg synes jo, det er fantastisk at komme på arbejde hver dag. Det er sjældent, man møder en af vores medarbejdere, som er sur. Det kan selvfølgelig ske, det sker for os alle sammen, at vi har en dårlig dag, men generelt så har vi nogle rigtig glade medarbejdere. Der er mange af dem, der har været her i rigtig mange år, og det er sjældent, at de ringer og siger, at jeg kommer ikke i dag, medmindre at de er syge, ikke også? Det er ikke for, at de ikke gider at komme på arbejde. Det pædagogiske, det er vi jo en del af alle sammen. Vi har det ansvar alle sammen, at pædagogikken også kommer ind over. Vi har den på toiletter om mandagen, så om torsdagen. Så kommer vi det. Skal du ned igen nu? Min skæggen her på, de er ikke spids. De er ikke særlig spids. Jamen, jeg hedder Frederik, og jeg er faktisk i arbejdsprøve. Jeg tager mig nogle fugle, ellers så faktisk nærmest around, hvor jeg hjælper folk. Det er hyggeligt, og hverdag er ikke det samme overhovedet. Der er altid noget nyt. Jeg skal vande. Folk, der er handicap, der er plads til det. Altså, der er 31 mennesker og 20 forskellige job. Men der er plads til alle, det må du sige. Jeg var bange for slanger, da jeg startede herude. Men nu er jeg ikke bange. Vi får hende ikke ud. Hun væser af mig lige nu. Skal vi ikke have det nu, eller hvad? Jeg hedder Janni, og ja, det er lidt det hele, jeg laver her. Som både dyrene og vander, og det er lidt det hele. En gang imellem så er det bare varmt og sådan noget, men det er så til, når man har arbejdet herude. Og når man har prøvet alt muligt andre steder, så var det ikke lige det, jeg skulle, men så kom man herud, og det er bare her, jeg hører til.